Sådan. Jeg hedder Erik Skovbjerg, og jeg er praktiserende speciallæge i psykiatri. Bor Thisted, gade nummer 8C. Ja. Og vi har nogle spørgsmål, vi gerne vil stille dig omkring ADHD. Ja. Hvad er det typisk, du lægger mærke til, når du stiller en ADHD-diagnose? Altså ADHD, det er en ud af flere inden for det, der hedder opmærksomhedsforstyrrelser. Det, der hedder, når det er ADHD, så er det også med det, vi kalder hyperkinesi. Det vil sige, at man bevæger sig mere end gennemsnittet. Man er urolig. Man har også de typer, der for eksempel hedder ADD, hvor man kun har uro inde i hovedet, og har svært ved at sortere mellem alle de indtryk, man får udefra, så man ikke kan arbejde målrettet med noget af det. Men ADHD, der er både de forstyrrelser inde i hovedet, med at man ligesom mangler et filter, og med hyperkinetisk adfærd er der også tale om, at man bevæger sig mere end normalt. Man kan simpelthen ikke holde sig i ro. Det kan være fingrene, det kan være benene. Man er typisk den, der får lidt skæld ud i klassen, fordi at man sidder og virker uopmærksom, men har simpelthen meget svært ved at forholde sig i ro. Hvad er de hyppigste symptomer ved at have ADHD? De hyppigste symptomer, det er oftest bliver det bemærket om i skolen, hvis man er så ung, man går i skolen, med at man har svært ved at koncentrere sig om at lave sine lektier. Man har det nogle gange svært i samspil sammen med sine kammerater, fordi man er sådan meget flagrende i det. Tit er der nogen, ender man uden for døren, eller for at vide, at man skal være mere opmærksom. Mange, som er hårdt ramt af det, bliver nødt til at skifte skole sådan flere gange i forløbet, fordi man kan have en ret usædvanlig adfærd, som kan virke forstyrrende på undervisningen blandt andet. Jeg skal lige påpege også, at noget, der er væsentligt, det er jo, at det har slet ikke noget med intelligens at gøre, for eksempel ADHD. Jeg har faktisk lavet et stort amerikansk studie, som viser, at ADHD-patienter i gennemsnit er bedre begavet end andre, og det får de så styr på, når de får noget behandling, der kan gøre, at de kan samle deres tanker, de kan lige pludselig forholde sig roligere, og så samtidig skal de så arbejde med at have struktur på deres dagligdag. Selvom de eksempelvis også får medicin, så er det vigtigt, at de har meget struktureret dagligdag, fordi ellers kommer tingene til at rode ind i hovedet på dem, og så ender det hele i noget bras. Hvad er udfordringen ved at have ADHD? Udfordringen ved at have ADHD, det er jo at komme til at fungere socialt og uddannelsesmæssigt. Det er jo også at lære, eller at de nærmeste omgivelser skal helst også sætte sig ind i, hvad sygdommen drejer sig om, så man ligesom ved, hvordan man skal forholde sig. Det er sådan, at det jo heldigvis er et syndrom, en tilstand. Det et syndrom, det betyder, at der er flere ting, der udgør, hvad skal vi sige, resultatet, man slår ud på flere områder. Så det, der er udfordringen, det er jo at søge den rigtige hjælp, og så også gå i en samtale, en dialog med ens nærmeste omgivelser, hvor man forklarer, at man har altså ADHD, og det er der ikke noget som sådan giftigt i. Man skal bare lige strukturere tingene på en anden måde, end andre skal eksempelvis. Ja. Sidste spørgsmål. Er der noget, man kan gøre for at forebygge ADHD? Altså for at forebygge, nu ved man, ADHD til for en stor del vedkommende, det er arveligt. Det sidder i generne, hvis man kigger tilbage i familien. Og ellers forebygge ADHD, vi har ikke rigtig fundet ud af noget endnu.
der kan forebygge, at man udvikler tilstanden, kan man sige. Det er jo vigtigt, at man kan leve et godt og et langt liv med den velbehandlet, og have det lige så godt som alle andre med hensyn til det sociale, og med uddannelse, og familie, og så videre, og så videre. Der er nogle teorier, men det er ikke kun teorier, det er noget, man ikke ved noget om endnu, at der kan være nogle stoffer i vores miljø, som kan være anledning til, at man får ADHD. For eksempel sådan noget som kunstige sødestoffer, noget der hedder aspartam, som også kendes under navnet Nutrasweet, men for eksempel hvor i de sodavand, I har det til at give det en lidt sød smag. Det er nogle antagelser, man har, men ikke noget, man ved på samme måde, hvis man bruger nogle bestemte shampooer, hvor der er noget, der hedder ftalater i, sådan en form for gummiessens, har man også under mistanke af, at det kunne udvikle noget ADHD, men det er alt sammen det, man kalder hypoteser. Det er noget, man ikke er sikker på, det er noget, der slet ikke er undersøgelser nok til at kunne sige, om det er derfor. Det, man er sikker på, det er, at der er en stor arvelig komponent i det. Og det her de sidste år, der er blevet konstateret rigtig mange, der har ADHD. Men tidligere var det sådan lidt overset sygdom. Man kunne heller ikke behandle den tidligere, hvad man kan i dag. Så der endte man jo bare med at være det urolige element, og så når man blev ældre, kom man måske til at misbruge stoffer for ligesom at dulme sin uro. Så det var sådan en ond cirkel, man hurtigt kunne komme ind i. Men i dag er der heldigvis rigtig gode muligheder for at behandle det. Men forebygge det kender man ikke noget, der rigtig kan endnu. Ja. Du skal have tak for din tid. Var det det hele? Ja. Det var da